Så I vil have mig til at blive hendes veninde? Det er ikke bare en af hendes veninder, det må hun masser af. Du skal være den veninde, hun altid har drømt om at få. Thea Lind fra politiskolen. Læg dig ned! Læg dig ned! Hun har en broget fortid, men jeg tror, det er en gave. Mira har stået bag det meste indsmugling af kokain i hele Skandinavien. De eneste, der bliver lukket bare en lille smule ind i Mirans verden, senere kreds. Hans bror og Asli. Det er der, du kommer ind i billedet. Legende. Din falske identitet. Så jeg skal være guldsmed? Juveler. Vi ved ikke, hvor meget hun ved, eller hvor meget hun er involveret. Helt uvidende kan hun ikke være. Du har dine egne penge, og du kan klare dig selv. Det gad jeg da også godt. Hey! Asli er sårbar lige nu. Udnyt det. Jeg skal nok hjælpe dig, hvis du virkelig gerne vil forlade ham. Hvad fanden var det der? Du skal få ham til at tale. Og så skal du gøre præcis, som jeg siger. Lad os lige gå en lille tur. Hvad har du gjort, og hvem har du talt med? Så skal lad mig være nu! Hey! Hæld med mig! Hvis alting ryger på gulvet nu, så er det dig, den falder tilbage på.